Hvad, så det er Johnny G og mere Eggwars, og det er anden gang, vi spiller det her 1,9, halløj, så bær lige over med os. Men der er faktisk sket en masse store ændringer siden sidst, vi spillede det, fordi dengang, der kostede et skjold for eksempel kun 3 diamonds, nu koster de 30. Gør de det? Ja, de koster 30. Ja, okay, det var også voldsomt sidst jo. Det var altså, vildt billigt. Ja, og man kunne bare gå igennem voldsomt. Upej. Vi spiller Treehouse, det er første gang vi spiller det, så hvis vi ikke finder nogen af de der generatorer, der skulle være her, så er det derfor. Hold da op, jeg håber da heller ikke, at det Treehouse derinde i midten, det er... Ja. Lad os bare sige det sådan, jeg håber ikke, at man skal helt op i toppen for at finde diamanter. Det skal man sikkert. 100. Altså, vi har hungret efter nye maps. Og... Men det måtte bare gerne have været i den gamle version. Jamen, jeg forstår ikke, hvorfor de venter, altså. Nå, men vi skal nok blive glade for den her update en dag. En eller anden dag. Det kan jo være, det bliver i dag. Næppe, men... Vi får se. Altså, jeg står på den her guldgenerator for at opgradere den. We need to upgrade. Står på gold. Den guld top. Oj, der var en, der committed derovre. Ja. Hold da. Jamen, jeg forstår ikke sådan nogen der. Han kommer bare og skubber mig ned, fordi det kan man nu. Men, og så stjæler han guldet, og så går han bare uden at opgradere den. Jeg forstår ikke det her. Hvad er det, du ikke forstår? Jeg forstår ikke, hvorfor en økse skader mere end et sværd. Nej, det der... Hvorfor? Altså, jeg tror, det er fordi, at hvis du får en økse i hovedet, så har du det ikke særlig godt. Men hvis du får et sværd i hovedet, har du det nok heller ikke særlig godt. Så jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvor logikken er i det. Nej, fordi et sværd, det kan du stikke igennem maven. Det kan du ikke med en økse. Hvis du gør det med en økse... Okay, nu bliver det meget voldsomt. Så det er sådan... Du skal ikke altid trække paralleller mellem den virkelige verden og den virtuelle verden, Minecraft befinder Nej, sig i. Nej, præcis. Hvorfor er det så, at et sværd ikke skader mere? Det ville da være mest logisk, hvis man sådan gik efter det på den måde. Oh. Men jeg har købt en økse. Prøv at se, okay. Der er nogen, der har bygget... Jamen, det koster 46 eller sådan noget, ikke? Jo, jeg giver en gas. Men der er nogen, der er allerede ved at bygge over på andre folks øer. Men der er nogen, der bygger over til os endnu. Jeg har ikke engang set vores æg. Nej, jeg ved ikke, hvor det er. Nu du siger det, så er det faktisk lige gået op for mig. Jeg går lige på mission. Jeg tror, det er helt oppe i toppen. Hold da kæft, mand. Ej, så, det er herinde. Det er herinde. Det er oppe i kick up. Hvis du stiller ud til villageren, så... Jamen, jeg kommer op til dig. Gå og kick up. Ja. Nå, derop. Wow, det er da ikke sådan lige at storme. Nej, det er det ikke. Så er det godt, det her map ikke hedder storm. Ja, det var ikke sjovt. Men man skal kun bruge 3 stykker obsidian. Det her, det er da totalt upraktisk også. Ja, man skal kun bruge 3 stykker obsidian. Nå ja, det er selvfølgelig meget lækkert. Så det er lidt praktisk, men også sådan lidt mærkeligt. Nå, jamen nu tænk... Der er nogen, der mister deres æg. Ja, jeg tror lige, du også. Nej, men jeg mener bare, det er upraktisk med de her glasbuer der. Oj, der er en op på vej over til os. Kig op, Kåre. Nice. Så kan vi kan bare... Skal vi bare counter ham? Jamen, jeg har ikke noget mad. Nej, men det køber jeg bare lige hurtigt til mig. Til mig, siger du så lige hurtigt. Lige hurtigt, lige en bøve. Ja, han er inde. Nej, det er han ikke. Det var mig, der trolde. Okay, jeg går op og lige placerer noget sandstone i hvert fald. Jamen, jeg har 7 stykker guld. Så er der en, der har placeret noget guld. Jeg mangler et... Noget guld? Ja, skal obsidian. Jeg tror, der er en, der hoppede ned. Nej, han står deroppe endnu. Gør han det? Jo, der er et hus yderligere op. Jamen, det ved jeg ikke. Jo, diamond sikkert. Det er nok der, den er. Men jeg har ikke noget mad. Jeg vil det sige, her. Okay, diamond generatoren er heroppe, men det er da et voldsomt upraktisk sted. Det hele er bare upraktisk, det her, mand. Okay, hvad laver ham der? Han fjerner sin vej. Hvad er det? Han blev sikkert nedstiget. Det vil jeg heller ikke kunne lide. Det giver jo ingen mening, at Gurley fjerner sin vej. Hvis han blev nedstiget af sådan 2 flotte fyre, som også går. Tak. Hvad sker der for det her? Du kan virkelig cover dit æg nemt. Ja, det er kun 3 stykker obsidian. Jamen, det er fuldt coveret nu, men det... Ej, du skubber mig lige op. Ej, hvor er det irriterende, det her. Men du kan jo fuldstændig bare gadagadang med hvad nu det hedder, med obsidian. Ja, fuldstændig. Det, du kan ikke gøre noget. Altså, hvis du bare får obsidian, så kan du ikke, altså, så kan de andre ikke stille noget op. Skal vi ind til midt eller hvad? Jamen, jeg skal lige have noget mad. Og så tænker jeg, lige køber et stykke obsidian, imens jeg stadig er i live. Jeg står på en obsidian top. Jeg har en spæd krop. Hvad fanden skulle jeg egentlig her? Jeg hedder Per. Hej Per. Bygger du ind til midten? Jeg er på vej ind, Per. Hej Per. Vent, jeg bygger op nu, tror jeg. Ja. Jeg begynder at bygge stille og roligt op af. Har vi obsidian alt sammen? Ja, altså de der 3 stykker i hov. Jamen så gider jeg ikke købe obsidian, det er næsten ikke nødvendigt. Så køber jeg, hvad skal jeg købe, en diamond pickaxe? Ja, gør det.
Men hvis jeg nu dør, det gør jeg sikkert. Nå, jeg køber en diamond pickaxe, så siger vi YOLO. YOLO Frans. Det kalder de mig i byen. Vent, ham der maiden der, han prøver at skubbe mig ud. Ja, jeg tror ikke, han kan skubbe dig ud over. Det er ligesom, når man fjerner blokke under sine mates. Jamen nu, jeg tror ikke, der er, en masse ind i midt, faktisk. Jeg bygger lige lidt skævt her. Ja, vi skal vel passe på lige, orange. Jeg burde næsten gå over til orange ud. Vi mistede en holdkammerat. Jeg prøver at bygge over til orange ud. Ja. Fordi der er jo en vej, mere eller mindre hele vejen. Og så kan jeg måske bare lige komme over på den, og så lige sige... Det er mærkeligt, men okay. Jamen, er det ikke sådan lidt det, man siger, når man smadrer det ikke? Se, det var den der lyd, jeg sagde. Det var præcis den lyd, du sagde. Hvem er den hat, der placerer fucking meget sandstone ind til vores æg? Er det dig? Nej, det er ikke fordi mig. Fordi det er sådan lidt irriterende. Det er meget irriterende, jeg så det også godt. Ja, så jeg blev nødt til at fjerne det. Jeg tænkte også, hvad fanden skulle jeg egentlig her? Du hedder Per. Hej Per. Men jeg fjernede noget, og der placerede noget nyt i stedet, fordi jeg tænkte, muligvis nogen ville blive lidt sur over det, hvis jeg fjernede det hele. Okay, ja. Man kan ikke hoppe ud herfra. Jeg har en diamond core, hvad gør jeg? Man kan ikke hoppe ud af det her dumme loftrum. Dumme loftrum, dumme loftrum. Hvor er du? Det var lige der. Ej, jeg er for spat af den her. Der er loftrummet, der er loftrummet. Goddag, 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 goddag. Okay, ikke så meget. For fuck's sake, hvor er jeg dum. Nå, jeg køber lige nogle flere blok nu, hvor jeg er nede alligevel. Faldt du ned? Nej. Galen dækkimus. Jeg tror lige... Ej, men hold kæft, mand. Og så har de bare ventet så lang tid på at bygge sådan en lortemap her. Prøv at høre. Det her map, det er jo lort. Det er jo faktisk... Det er i hvert fald anderledes end dem, vi er vant til. Jamen, det er også meget grimt bygget, jo. Det minder lidt om, hvad hedder det, Halloween-mappet, bare en dårlig udgave. Okay. Og det er lort. Ej, Halloween-mappet, det var sindssygt. Bring back the Halloween map, hashtag it, please. Det gør du bare. Hashtag alt det, du vil. Ja, det bringer nok ikke så meget tilbage. Hvad, der var en ting, jeg lige tænkte på. Hold kæft, det sandstone i jæserne. Ja, det er voldsomt. Det skulle jeg lade være med at placere. Ej, var det, ikke, nej, det var ikke mig. Åh, der hvad hedder de? Gule på vej herover, men jeg har altså 5 stykker obsidian. Hvordan fuck kommer jeg af med det? Nej, ikke 5 stykker obsidian, 5 stykker diamond. Du skal bare yderligere op. Helt op? Mm. Ej, skal man helt herop? Ja. Det kan jo slet ikke betale sig at opgradere den nærmest. Hvis man skal helt herop hver gang. Og så skal jeg tænde den, der koster 5. Sådan der fint. Så er vi good to go med hvor det. Hvor er deres æg hen? Ej, hvor er det irriterende, at man ikke kan bygge herop. Du kan ikke komme ud herop fra. Du er bare låst herop. Jo, jeg kan godt. Kan hvis du man hopper ordentligt. Ja, ja. Sådan der. Nice. Jeg er ved at tage orange æg ud, bare lige sådan, så du ved det. Er du det? Ja, jeg tænker. Vi bliver taget af gul i en nummergummeren lige om lidt. Nice. Skal jeg komme tilbage, eller skal jeg flække nogle orange? 8 orange. Jeg flækker så mange, jeg kan, indtil jeg dør. Ja, ja. Så kommer du bare tilbage der. Men de er på vej til at bygge over på en eller anden mistænkelig måde. Ikke særlig mistænkelig. Han spammer bare. Det er dumt. Jamen, jeg kan overhovedet ikke ramme ham, når jeg ramte ham alligevel. Han er ude. Han er købt svært. Okay, en af deres, en lille er hoppet herned. Nice. Han render mig bare rundt på vores ø og er vildt forvirret. Der er en fra orange tilbage, jeg ved ikke lige, hvor personen er. Jeg dræber ham nu, vi mødes i dødens kys. Oj! One bang. Nice. Er du i live stadig? Ja, ja. Nice. Jeg ved ikke, hvor den sidste fra orange er blevet af. Men jeg lader personen leve så. Okay, men der er virkelig mange, altså man skal forsvare mange steder fra. Ja, det er meget intenst. Ja, det er faktisk meget sjovt det her. Men altså, man skal nok okay. Lige vende sig til det, fordi at vi har været meget vant til. En diamond pickaxe. Har han det? Ja, jeg fik ham der. 2 slag. Sindssygt, den er vildt OP. Ja, en økse? Ja. Ja, voldsomt. Det er sindssygt OP. Jamen, det er altså, sådan lidt urealistisk. Vi er blå, ikke? Jo, men så er vi fint. Så er vi good to go. Jeg tænker måske lige... Jeg har 2 diamonds, så jeg... Wow. Halløj. Jeg har 2 diamonds, så jeg... jeg hopper lige heroppe og opgraderer den. Okay, der skal man ikke ned for... Eller ind for at opgradere. Eller noget som helst. Der. Kuba, jeg har 5 diamonds. Skal du prøve at komme ind i midt? Eller er vi der er under? Der er en for rød. Er vi... Jeg faldt ned. Ja, tak. Nej, han døde. Så vi klarer den. Det er det, du siger til mig. Ja. Kan man købe noget godt for guld? Pas. Jo. Man kan købe iron, tror jeg. Iron. Men ja, det giver iron. Det samme i skade. Den er bare lige lidt hurtigere. Så det kan jo dårligt betale sig at bruge så 24. Så køb øksen. Jamen det er den. Den giver det samme i skade. Den er bare lige 0,1 hurtigere. Og den koster 24 guld. Ah, så sværene de giver mere skade. De er hurtigere. Men øksen altså, giver mere skade. Bliver sværene bedre?
jo mere du opgraderer, altså jo bedre de bliver, eller bliver de også bare hurtigere? Det ved jeg faktisk ikke. Den her, den giver 4. 5. Okay, så de 6. bliver bedre, men økserne bliver ikke bedre, eller hvad? Nej, øksen den giver 9, den, og ironsværd giver 6. Diamond giver 7. Jeg tror, det eneste, der vil kunne betale sig, det er diamond, eller en diamond axe, faktisk. Diamond sværd eller diamond axe. Men jeg tror faktisk, diamond axe vil næsten kunne bedre betale sig. Det er jo helt mærkeligt, at det giver mening, ikke? Altså. Jo, fordi det giver ikke mening sådan spilrelateret, hvor man sådan tænker, et sværd, det er det, man skader med. Ja, nej, det er mærkeligt. Skal jeg prøve at gå over til gul, og så videre over til purple? Ja. Det er virkelig ikke Minecraft Logic. Det virker som om, at de er kommet til på et møde, og sådan vedtage... Ja. Nej, men det virker som om, at de har vedtaget, at sværet stadig skulle skade mere, så er der bare en eller anden, der har fucket kodningen op, eller et eller andet. Ja, det er også svært at build hurtigt op af. Det kan man ikke. Nej, have. Det er økse at build hurtigt op af. Hvad? Nå. Det er den nye ting. Det er ikke svært, det er økse. Oh. Okay, jeg er død. Det må vel også være replaced, så. Der er en, der synes, det var sjovt at slå skubbe mig ud over. Purple er på vej over til os. Purple? Purple. Fra hvad for en side? Nå, de står her. Fra gul kommer de fra. Fra men gul, jeg tror ikke, han har noget at gøre godt med, men jeg bliver nok nødt til lige at løbe op igen. Se vores æg. Altså, jeg har 8 diamanter. Jeg har ventet på at opgradere den her igen. Men tror du, det er nødvendigt? Ja, det er det nok. Diamanterne? Jeg tror, det her det er et spil, der kan komme i langdrag. Vores holdkammerat op, der er ingenting, altså. Jeg har virkelig stået heroppe længe. Hold kæft, hvor jeg savner, man kan zoome. Ja, det kender jeg godt. Men hvor blev purple af? Trykker jeg hele tiden se. Hvad siger du, hvor purple blev af? Mm. Purple, hvor blev du af? Kan man egentlig stadig spille de gamle maps? Ja, tror jeg. Også Rome? Jeg ved det ikke. Oj, purple. Jeg er faldt ned. Du dør. Nej. Jeg hopper bare ned. Jeg hopper hele vejen ned. Så håber jamen, jeg... Jamen, han har ikke... Jeg tror ikke, han har diamond pickaxe. Nej, jeg dræber ham lige ved. Ja, ja. Nå, hvor er du hen? Når du stod op ved diamond? Jeg blev nødt til at hoppe hele vejen ned. Nå, men jeg tror du var inde i midt. Det er derfor. Jeg blokker igen. Der mister purple... Nej, rød deres. Så purple, de var rigtig delt ud, sådan, så det var de to hver deres vej. Nej, så skulle vi have gået på purple imens. Det var jo ikke til at vide. Ej, det kan vi jo ikke vide. Så don't blame us. Blame the game. Blame the game. Sagde du lige det samme? Ja, præcis. Lidt skræmmende. Spørgsmålet er lidt, hvad vi skal gøre. Det kunne være ret fedt at vinde det første spil, vi spiller af dem her. Ja, det kunne vi vandt, eller vi spillede faktisk en gang tidligere, men det var så i den gamle nye update, hvis man kan kalde det så. Hvad laver ham? Idiot, gå væk. Gå væk. Det er fedt, nu kan man skubbe hinanden ned i generatoren. Ja, det er voldsomt nederne, ikke? Vi kan bare stå og holde fast begge to. Ja, jamen, det er hvor er han irriterende, mand. Jeg skulle bruge 3 diamonds mere, og så lader han mig ikke gøre det. Nej, selvfølgelig gør han ikke det. Det kan... Hvad er det forventet, du? Kan du ikke forvente, at folk er samarbejdsvillige? Hvad havde du forventet, at livet skulle være? Jeg synes, det her med, at man ikke kan placere blokke hurtigt, er irriterende. Ja, det der med, at det også er en cooldown på det. Ja, det er da voldsomt irriterende. Lad os nu bare blive enige om, 1,8 var bedre, men lad os nu bare komme videre derfra, ikke? Ja, men vi skal nok bare lige vende os til det, så bliver det sikkert den fedeste update nogensinde. Nej, det tvivler jeg så på. Nej, det bliver sikkert, vi bliver glade for den, lad os sige det sådan. Vi bliver glade for den, lad os sige det sådan, ligesom du blev glad for min en gang i 14. klasse. Hvad? Har du gået i 14. klasse? Mm. 3 gange. Nice. Jeg har kun gået der 2. Nu skal ham der... Jeg var nemlig ikke så retarderet. Ej, det der også irriterer mig, ikke? Det er, at man kan skubbe hinanden ud, fordi jeg en gang en bro. Eller en bro, ikke? Gå væk, dig. Du er da pisse irriterende, ja. Jeg går væk, og så håber jeg, at jeg kan få en... Sådan der. Hvor mange skal man stadig have det samme for at få det samme armor? Det går jeg ud fra. Jeg er på vej, men armor er næsten ligegyldigt, det den her opdage. Er det det? Ja, jeg er døde. Axe er fucking OP. Man kan ikke gøre en fucking skid, når folk har Axe. Hvad skal jeg så købe, tænker du? Jeg har 25 diamonds. Køb armor. Så kom op og tage diamonds. Nej, fordi vi bliver nødt til at angribe purple nu. Hvorfor? De angriber alle mand. Prøv at kigge over på purple. Purple rain? Nej, okay, det er rød faktisk, tror jeg. Red rain? Ej. Det er nej. Det er no-go. Wake me up before you pogo. Hvorfor gik jeg ind i... Hej, Grover. Hej. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg finder det naturligt, at økser bør være inde under pickaxes.
I stedet for våben. Well, my little friend, that is not the case. No, yeah. No. Du kan sætte det der, mate. Okay, tak. Så slipper jeg for at købe. Hvad var det, jeg ville købe? Mad, måske? Åh, der kommer en op nu. Med en økse. Hvor op? Derop. Ej, hvor er det irriterende, du skal skubbe til mig. Hvorfor skal du der? Skal jeg købe en pickaxe, eller hvad skal jeg gøre? Ja, du må da godt købe. Skal jeg måske bare købe en efficiency 1, og så købe et... Jeg tror også, jeg har lagt noget i en kiste, noget guld. Våben der. Hvad kan man købe? Hvor meget koster de forskellige ting? 20 for det der. Døde han lige? Det tror jeg vist nok lige, han gjorde. Fatter ikke en skid af det her. Hvad er det, du ikke forstår? Forstår ikke det der system der med skader og sådan noget. Der er ikke nogen, der giver... Det giver ingen mening. Der er ikke nogen, der giver en fuck for det, mand. Og så også det der med, der er forskellige pil. Det er også bare retarderet. Nej, du kan bare ramme dem, ikke? Og så kan man ikke se dem og sådan noget der. Det er super fedt. Eller så kan man se dem eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Det er super retard. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, Kova. Jeg ved det ikke. Jeg skal have en diamond... jeg skal have en diamond bue, Kova. Nice, det kunne faktisk være rimelig fedt, hvis man kunne få sådan en, der skød diamonds afsted. Så skulle jeg bare ramme dig hele tiden. Hvorfor? Er jeg en diamant? Nej, det er slet ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, så får du mange diamonds. Du dør nok også. Men, ja, der er en her på vores ø, men... Man skal ikke spam. Nå, er der en på vores ø? Ja, med Iron X. Iron Sax. Og jeg dræbte ham. Jeg havde 2,5 eller 1,5 HP tilbage. Jeg kan virkelig ikke klare det her, det der PvP noget. Så det er en hård nød at knække. Lad os lige tage et moment og lige fokusere på, at jeg sagde Iron Sax. Lad os lige lade være med det. Det var guf. Nej, bestemt ikke. Bestemt. Der er en, der ikke har forstået, at det er en ny update. Han køber diamond svær. Sikke en noob. Nophead. Har du noget gølpøls? 10 stykker. Så kunne jeg godt bruge alle dem. Eller du kan bare købe pil for dem, hvis det er. Nej, men ja. Du tager dem bare her. Okay, så giv mig om din kondimus. De hoppede. Hopper tingene også meget med i den her? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Altså. Alt er bare anderledes og mærkeligt. Så lad være med at tage guld. Mig? Ej, hvor lad os. Gør det? Men du kigger jeg har ikke taget guld. Så lad det være, at du tog guld. Er det vores? Ja, det må være vores ven, det der. Hun havde i hvert fald et blot name tag. Jeg tænker, vi skal prøve at gå over til purple. Hvad var det nu, man skulle trykke for? Sådan der. For hvad? Whoop, whoop, whoop. Prøv at tage noget i din anden hånd. Og så... Ja, det er F. Ja, og så gjorde jeg også det sidst. Og så hvad nu det hedder? Højre klik og venstre klik samtidig. Whoop, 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 whoop. Jeg ved ikke, om jeg er fan af det. Men det finder vi nu en god dag. Vi skal over og prøve at tage dem ud. Ja. Jeg gætter på, at man nok er nødsaget til at have en diamond pickaxe. Jamen, det har jeg ikke. Nej, har du det? Nej, det har jeg ikke, sagde jeg. Har du ikke købt en efficiency? Nej, det gjorde jeg ikke, fordi jeg tænkte, at det gider vi ikke alligevel. Nå, okay, den spiser lige min mad automatisk. Det var meget mærkeligt. Du er en automatisk mad. Nice. Jeg ved ikke, jeg tror måske bare at gå ind i midt. Jeg har ikke rigtig været i kamp, jeg har bare stået og fået ting. Så jeg tror bare, jeg går lidt ind. Ja, jeg har heller ikke rigtig været i kamp andet, end jeg har været i kamp hele tiden. Du har været i kamp på lage. Det er lidt der, at kamp kommer fra. Din fine kampolage. Nice. Jeg tror... man kan heller ikke hoppe hurtigt op, kan man det? Nej, men sådan... Disco-runner. Til siden. Nej, men disco-runner. Ja, jeg ikke. Det var altså irriterende, dengang man gjorde det. Vores æg er ude. What the fuck? Jeg ved ikke, hvordan det skete. Det aner jeg heller ikke noget om. Jeg forstår intet. Nej, men lad os bare gå over til purple eggs ud. Purple eggs ud? Ja, men vi skal bare have... Hvad hedder det? Det kræver bare lige, at vi har... Jeg har en diamond pickaxe. Præcis, det er det, det kræver jo. Jeg ved altså ikke, hvor jeg er på vej hen. Okay, Jeg er oppe i træet. Træ kronen. Jamen, jeg er der lige ved siden af dig. Og vi har vores mate med. Ja. Som først. Ikke er vores mate, som bare er en tart. Det er derfor, vi skal gå efter purple nu. På grund af, at vi har en tart med os. Ja, også derfor, men fordi han er herinde. Sammen med os. Der er en, der dør. Ja, det er ham. Ja, han er bare en idiot. Han forstod ikke en skid. Nå, jeg dræbte også lige en. Så er det vel nu, vi skal gå efter purple? Ja, skal vi ikke det? Altså, vi kan ikke rigtig gøre så meget andet end at prøve. Men jeg har bare ikke nogen pickaxe. Hvis du dør derovre, så må vi vende tilbage fra de døde. Nej, det kan du ikke. Nej.
Vent, hvad gør vi her? Vi hopper ned. Vi hopper. Der er sådan, nej, der var en sådan... Jeg er fuldstændig ligeglad, Kåber. Det ved jeg ikke, om du kunne fornemme. Ja, det fandt jeg. Ej, men man regenererer vildt hurtigt. Ja, det er lækkert nok. Det er også lidt OP, men... Skal vi gå over til grøn, ikke? OB. Ja. Jeg ved ikke, hvordan... Skal vi gå derhen den her vej? Ja. Så nej, vi skal over til grøn. Ja, fint. Og så kan vi lige købe nogle Golden Gables, Apples, Flavels. Jeg har ikke noget guld, så det kan jeg ikke. Kæber. Jeg går lige op her. Jeg skal lige op og købe nogle guldæbler. Pas på, du ikke falder ud over. Det er dumt. Gjorde du det? Nej, men det er dumt at falde ud over. Det skal du ikke bestemme, om det er. Jo, oh, det skal jeg faktisk. Det er bare dumt. Generalomus er det dumt, du mus. Men jeg tror faktisk lidt, det godt kan betale sig, at... skal vi chef-klikke op? Nej, nej, de har set os. Jeg har lige stået skudt efter en. Nå okay, så bare løb. Go, go, go. Men hvad hvis de slår os ud over, Kåre? Jamen, så er vi ude. Det er korrekt. De er ikke bue, har de der? Nej, det tror jeg ikke. Nå, så... Jeg har ramt 3 gange, jeg ved ikke. Og der var en, der faldt ned og døde. Og jeg har diamond pickaxen. Åh. Oh. Oh, han faldt ned. Han faldt død, kom. Nu, kør, go. Jeg skal nok stå og være dit human shield her. Hvor skal vi ind hen? Herren, kom ned til mig. Ind der. Jeg lukker os ind. Og så op. Jamen, vi har den nu. Vi har deres æg. Og så skal jeg nok stå og slå lige så snart. Vent, sådan der. Pas på, jeg skyder efter ham. Vi kan ikke komme ud. Smadrer det. Smadrer lortet, mand. Go. Jamen, jeg er på vej. Oj, de går amok dernede. Der er en, der har et skjold. Fra vores hold? Eller nej, fra deres. Kun der en nede. Det var bare sådan, det går den rig. Og ham der, YOLO swag der. Nå, jeg tager ham, der ikke har armor på sig. Med mindre du skal hjælp. Det skal jeg ikke. Okay. Vinder vi virkelig den her? Det tror jeg. Det lader lidt til at være sådan. Det virker i hvert fald sådan. Hvor er han henne? Han deroppe. Er her. Bliver han bare ved med at gå op? Jamen, jeg har spadet den dag. Der. Så er der en tilbage. Og det er Styler 23. Whoop. Hvor er han? Og vi er de eneste to tilbage fra vores hold. What? Hvordan kan de være så skrald? Så skrald? Skrald? Der gik lige lidt skrald over den. Ej, det er løgn det her. Så, det her, det magter jeg ikke gode. Nej, jeg ved ikke lige så, hvor han er. Så committer jeg altså. Nice. Jeg tror han er højst sandsynligt går ind til midt for at samle diamanter. Eller også så prøv at kigge op. Ja, jeg går helt op. Jeg prøver at løbe ind til midten så. Ja. Vi deler os op og leder efter spor. Vi gør som et æg. Vi deler os. Hvad? I æggehvide og æggeblomme. Hvad er jeg? Ja. Man kan jo så sige... Nej, jeg gider ikke sige det, fordi... Men du er æggeblomme. Æggehviden. Æggeblomme. Hvad har du, hvis du er? Æggeblomme. Du er æggeblomme. Jeg er æggehviden. Jeg er blege. Jeg beslutter mig lidt for, at du dør. Så du kan spektate. Det kunne selvfølgelig være en god idé. Men hvis han nu står og samler en fucking masse diamanter, ikke? Har du så kigget op i deres diamond? Ja, jeg har kigget op i deres diamond. Oh, der er ikke nogen. Er det ham, eller er det Jeffrey, jeg kan se? Det er en Jeffrey. Det er en af de mange Jeffra. Jeffra. Det er Jeffrey flertal, det ved du godt. Ja, den havde jeg lidt luret, men... Vent, jeg tjekker lige, om han står herinde. Jeg tror ikke, han står herinde. Det er altså irriterende, at man ikke har en zoom-effekt lige nu her. Ja. Yeah. Mæh. Hvor fuck er han henne? Altså, det er det. Heroppe er der bygget, så bygget. Der er bygget heroppe, god mand. Jamen, hvad jeg ved ikke. Fuck sker der, mand? Jeg kan slet ikke komme herop. Jeg ved ikke, hvor vi skal kigge. Jeg fatter Nikto Victor af det her, mand. Jeg spørger ham, hvor er du? Det kan være, han er sød at svare. I'm up in your asshole. Men jeg forstår bare ikke, hvorfor man flygter. Altså, man kan selvfølgelig godt nå at vende den, ikke? Men man spilder bare så meget tid. Kova, du hopper nu. Du committer? Nej. Jo, Kova. Det er bare så ærgerligt, hvis du så går hen og dør og falder ned eller et eller andet. Fordi jeg tror faktisk, du falder ud over verden flere gange, end jeg er. Det tror jeg ikke. Det tror jeg virkelig ikke. Det tror jeg virkelig, du er. Plus, jeg er mere tank. Ud med dig. Skal jeg? Ja. Kom midt for helvede. Andreas, jeg vil virkelig ikke. Jamen, i min bog har du været med til at vinde, Kåre. Ja. Jeg kan se ham. Hvor er han? Han har kæmpet sig på den her ø hele tiden. På Purple? Ja. Så kommer jeg tilbage til dig. Nej, for han har ikke noget armor. Nå. Han løber bare. Og han hopper nu. Jeg hopper også. Wee, vi hopper begge to. Og hopper shit. Udover? Åh, nej.
Jeg committede ikke. Han prøver at flygte. Han gør det ikke så godt. Ja, han gør det meget godt. Han gør det faktisk rigtig godt. Det er han. Og hvis du... Tusind tak, fordi jeg kiggede med på den her video. Hvis jeg kunne lide den, amen. Velkommen til at smidt like. Og vi siger tak, fordi jeg kiggede med. Hej.